Jeg lige ved at køre den her mixed relay her ved VM. Hvilken følelse står I med her efter at have kørt derude på ruten? Jamen, jeg synes, det gik godt. Vi kørte, nu har vi jo ikke kørt, hørt så meget fra kvinderne, men de kørte vist også et fint løb. Men for os, der spiller det rigtig godt, og vi holdt vores aftaler, og jeg tror simpelthen ikke rigtig, jeg kan sætte finger på, hvad vi skulle have gjort anderledes. Nej, vi prøvede at køre sådan en race-based interval i går, og prøvede sådan lige at mærke hinanden lidt af. Jeg kunne mærke, at jeg var nok lidt for optimistisk i går, men man synes egentlig, vi rammer den perfekte dag alle sammen. Ja, og så den Mathias' sidste føring, synes jeg egentlig bare bliver timet rigtig godt. Og det sparer ligesom mig og Magnus lidt til den sidste halvanden kilometer, eller hvad det lige var. Så jeg er egentlig så rigtig tilfreds med vores eget løb, og så er det selvfølgelig nervepirrende at sidde og vente på damernes mellemtid, fordi man ligesom ikke selv kan rigtig gøre mere. Ja, men det var en fed oplevelse, og det var fedt at komme ind i teltet til alle de andre nationer, og så se, at vi havde taget bedste tid af herreholdet. Så ja, det var rigtig godt for moralen, og jeg tror, det var lige, hvad jeg havde brug for indtil på søndag. Vi talte også sammen efter enkeltstarten, Mikkel, og du nævnte også, at du kunne bruge enkeltstarten også til at komme med nogle dissinger i dag i forhold til den første tekniske del. Hvordan synes du, det gik her fra starten af på ruten? Jamen, det gik rigtig godt. Den tekniske del, den førte Mathias igennem, og han kørte hjernedødt stærkt. Jeg kunne ikke have kørt hurtigt i hvert fald, og sidder sådan andet hjul og prøver at hænger måske lidt efter, men jeg synes, vi får kørt det rigtig godt. Ja, for at lave en god start, og så finder vi en rytmen og kører bare, ja, egentlig et rigtig godt hold. Ja. Nu er det første gang, at I begge to kører det her mixed relay. Sådan bare en umiddelbar tanke om, hvordan det er at køre sådan en disciplin, som jo er anderledes i forhold til, hvad vi har været vant til førhen. Jeg synes da, det er skægt at være med til. Det er ikke nogen tvivl om. Det er rigtig sjovt altid at være med landsholdet og køre sammen med holdløb. Kan jeg generelt godt lide. Jeg synes, vi har haft det godt her de sidste par dage sammen med pigerne og hygget os godt, selvom når vi er ude på ruten, så er vi så klar, så er vi så hver for sig. Men ja, nu må vi se, hvad det bliver til i fremtiden. Det er også lidt specielt, det med, at man er afhængig af et andet hold, hvor man ikke har nogen indflydelse på, hvordan det går. Tusind tak skal jeg.